Hallå, der hvor julemand bor og kigger fra sit vinterskjul. Der står hans hane klar til vedture han tager, så det er den lige en dejlig jul. Hej. Det er ikke som en separat. Jeg skal bare have bygget et stort juletræ. Så kan du se af fanden. Hvad er det der? Jeg skal også have lidt stød. I dag kommer det så blive en lidt lang dagsskud. Nu tror jeg, det er lidt større. Bare lidt mindre. Men... bare. Nu skår jeg. Sådan.
Har du mere tid? Tak, tak. Det gør jeg. Jeg er sådan kæmpe.
Det er ikke sgu. I'll save all them. Thank you.
Okay, it's not you.